indblik i, hvordan folkeskolens økonomi hænger sammen. Og det skal du stå for. Tak for det. Tak for det. Du har taget lidt med, kan jeg se. Velkommen til programmet. Hvor svært kan det være? Folkeskolens økonomi på 2 minutter. Jeg har medbragt et brød. Jeg skal prøve illustrativt at vise, hvordan man formøbler 92.000 kroner per elev til 0 kroner per elev. Mathias Tesfaye var i radioen og sagde, han kan ikke forstå, at man ikke kan få det til at hænge sammen i folkeskolen. I gennemsnit er der 92.000 kroner per elev i folkeskolen. Og jeg vil lige starte med at sige, at det her det er satire. Alt, hvad der kan henvise til virkeligheden, det er påtænkt. Han kommer hjem fredag eftermiddag, træt efter en lang dag i det offentlige, og har fortalt, at der er 92.000 kroner per elev i folkeskolen. Han kommer hjem til konen, og det er en rigtig historie, den her, han har selv fortalt den. Og hun siger, jeg har hørt dine udtalelser. Jeg sidder i skolebestyrelsen hen på vores børns skole. Vi har ikke 92.000 kroner. Vi har 55.000. Det blev en lang weekend. Så han næste møde i sammen om skolen, så kommer han hen til os og siger, hvad er det, der er sket? Det skal jeg fortælle jer. Vi har 92.000 kroner her. Hvad skal de bruges til? Vi har PPR. De skal bruges lidt. Yes. Så er der taxakørsel til elever til specialundervisning. De bruger lidt. Så er der konsulenter i skolen, hvad der sidder inde på forvaltningen. De tager også lidt. Ej, min kone er konsulent. Det ligger lidt. Er det sådan der? Ej, det er fint. Ja, det er godt. Så er der noget, vi ikke helt kan forklare. Det kalder vi landevejsrøverne. Det var det, hårdt, han kunne ikke forklare det. Han siger, det må være landevejsrøver. Det kommer vi måske tilbage til. Så det, vi har her, det er 55.000 ud af de 92.000. Det er det, der ligger ude på mit bord som skoleleder. Godt. Af den her, der er så 2/3, der går til almen undervisning. Sådan der. Væk med dem. Så har vi specialundervisning. De tager lige sådan et stykke her. Væk med dem. Så har vi kurser og lejrskoler. De tager noget også. Så har vi vejlederne. Jeg er professionel. Man skal ikke prøve det her derhjemme. Fordi det kan godt gå galt. Der var vejlederne. Væk med dem. Så har vi undervisningsmidlerne. Det er det, der er tilbage. Det var de 92.000, der blev til 0 kroner. Lige godt det. Ja, det er Østre Skole. Det er skolelederen Hams Hjem. Ja, goddag. Ja, goddag. Nå, de har en søn, der vil skrives ind. Ja. Jakob Emil. Ja, det var da dejligt. Nå, han er opkaldt efter bedstefaren. Ja, hvor hyggeligt. Jamen, det er da dejligt, at han vil hen på vores skole. Ja. Ja, nå, specialundervisning. Nå. Ja, jamen det kan det nok også. Hvad siger du? En specialskole? Skal han gå i specialskole? Nu skal du høre her. Er du sikker på, at det her det er en rigtig skole, han skal gå på? Altså, der er jo mange gode skoler i kommunen. Altså, vi kan godt anbefale nogle af naboskolerne. Når du har snakket med forvaltningen, og I bor i distriktet. Nå, jamen, så ses vi i morgen. Det er fint, tak. Ja. Løsning. Nej, det var PPR. Her var den. Kurser og lejrskoler. Den tager vi lige sådan der. Der var Karl Emil, væk med ham. Så er kurser og lejrskoler. Kurser, det blev der sgu ikke til lejrskoler. Det blev en fodtur til Hvidbjerg Vestenå Kirke. Det er også dejligt ude. Tusind tak. Folkeskolens økonomi på 2 minutter.